Her, hvor vi befinder os, det er Amager Hospital. Og så er det her, man virkelig overvejer bare at sove lige her. Ej, man ligger simpelthen for dårligt. Kan jeg sove? Der er mange muligheder. Mega gode muligheder. Nok. Au! Græsset stikker! Ej, kan man simpelthen ikke. Yes! Vente. Jeg står herinde, hvor vi klæder os om. På hospitalet. Med kostymes. Kostyme. Nu må jeg gå en lille tur. Nu løber jeg gennem optagelsen. Hej, vi er så søde og ordentlige. Ej, jeg troede, det var Snapchat. Er det videodagbog? Ja. Ligger du godt der? Nej. Hvor lang tid du ligger der? Når timen har været død. Der er så varmt, at jeg trækker. Ligger. Er du rød igen? Jeg glider hele tiden ned. Jeg ligger over midten. Karolina ligger de sidste 3 dage i koma. I går var vi også her. Og der skulle Karoli også ligge i koma en dag. Og jeg skulle ruske i Sara, hvilket er bare halvdelen af julekalenderen, ikke? Det er bare at ruske og vække og vågne. Jeg skulle sige de kendte replikker. Vågn nu, Sara! Vågn! De replikker, de sidder ret fast i hovedet nu. Nu skal Christine lave en scene, hvor hun snakker i telefon med mig. Og så skal jeg lige stikke hende, ikke? Altså, sige det, jeg skal sige, så er det lettere for hende at spille. Rosen, prøve, tak. Stille. Jeg skal have fat i Anna. Ja? Jeg vil gerne bede dig om at komme hen til hospitalet nu. Jeg skal lige ordne noget. Nej, jeg vil gerne bede dig om at komme hen på hospitalet nu, Anna. Det er alvorligt. Okay, mor, jeg skynder mig så meget, jeg kan. Tak til prøve. Karina og Marianne. Så du har gang i en telefonsamtale fra starten af. Fri. Der sidder en hjemløs og spiser klop sandwich. Vi har fået sådan en rigtig nederen salat, ikke? Og så var der lige nogle klop sandwich tilbage i køleskabet, og så var vi bare lykkelige. Mad kan gøre vores dag god. Og ved I hvad? Der er kranichokker i.